er kommet høns her i Klipping, er fordi man vil prøve at brande sig til en speciel institution, så vi får nogle flere børn til huset. Måske har de nok nogle fjerde. Det er nogle der vinger, de har, der flyver op i lupsen. Der er en det spiser nok om noget mad. Sådan en skål. Og så kom der lige noget mad ned i et vand. Og så de lægger æg, og de lægger spejlæg. Pandekager. Det giver mulighed for at lære at omgås dyr og kunne tage hensyn til dyr. Se, hvordan man fra jord til bord, hvad kan man bruge det til, hvad kan man bruge hønsene til, hvad de lægger æg, og hvad kan man bruge æg til sådan hele vejen rundt. Det, som vi tænker, det er, at vi skal have nogle forskellige slags dyr. Nu har vi startet med hønsene, og så overvejer vi måske, at skal have kaniner. Og så på et senere tidspunkt måske nogle andre slags dyr. Hvad det lige er, det ved jeg ikke endnu.